ærligt, du på panden der, Thomas. Jeg vælger at tolke det som, at du er super dygtig allerede, og du er bare i topform. Altså, ja. Nej, jeg er ikke i topform overhovedet ikke. Men der er vel et eller andet med det der med at være sanger, at man er vant til at bruge luftvejene. Altså, og det gør jeg så også, mens jeg danser. Men prøv at, det her er jo ikke en hvilken som helst dans. Det er en quickstep, en af de absolut hurtigste danser, der findes, og du flyver hen over gulvet. Hvordan er det? Tak, det er med en dejlig partner. Men det er alligevel, hvad jeg kunne